Mark Johan, han er så klar til at spille lige nu. Ja. Ja. Og hvad skal du spille, Mark Johan? Lightning Road. Lightning Road. Og jeg vil godt have lov til at sige noget, Mark Johan ikke spiller. Fordi Mark Johan, han er en af de sejeste 7-årige. Han har sagt ja til et projekt, et spejderprojekt, hvor han sover i selv et helt år. Og udover det, så har han så sagt ja til at